Jeg har været meget fascineret af havet altid. Jeg tror, jeg havde måske frygtet, at jeg ville opdage en side af mig selv, jeg ikke kendte. Mit navn er Esther, og jeg er 23 år. Jeg hedder Oliver. Jeg er 24 år gammel. Der er mange, der siger, at det er grænseoverskridende at trække vejret under vandet. Når man så skal åbne hænder, så åbner man den stille og roligt. Men jeg synes faktisk, at det var ret nemt. Jeg havde ikke regnet med, at jeg ville blive så afhængig af det faktisk. Jeg synes, at man får sådan en abstinens. Jeg synes, det er vildt underligt at tænke på, at jeg ikke skal ud og dykke i morgen. Det er helt fantastisk. Jeg har det virkelig. Også sådan lidt sejt på en eller anden måde. Altså, jeg synes, det er lidt sejt, at man får lov til at komme under vandet på en måde, og det pludselig være en del af en helt anden verden, som man faktisk slet ikke kender til her oppe. Det var virkelig min første samling. Jeg kiggede op og så boblerne gå opad. Det var sådan en helt fantastisk følelse. Og så er det jo bare til at udforske verden.